Begge skal ud og spille minigolf. Hvad kan Begge spille? Okay. Nej, for man kan ikke tage et billede af, når det er, at du skal skyde. Den her. Nej, den har vi begge to klaret. Ikke? Ja. Au. Det her til 5'eren. Men det her, det var det 5'eren, var det ikke? Nej, det var 4'eren, hvor 5'eren. Ja, det er det. Er det her 5'eren? Tag lige fladet op. Okay. Helt ærligt! Åh nej, og jeg skal gøre det ved dig. Hvad? 5 tøn. Nå. Hvor 5? Kom, nu går lige tilbage. Det er 10. Hvad med den der? Den starter derhen. Vi kan ikke finde rundt. Er det den? Jeg kigger. Nej. Hvor var 4'eren henne? Den var der. Nej, det er den der. Ja. Nej, det var ikke den her. Kan det godt være. Det er 8. Vi kan eddermame ikke finde rundt. I synes nok, hvorfor holder jeg til noget? Din blyant. Du har tabt din blyant. Ja. Det kan nej! 5'eren. Og 2 sekunder. Spillede en lille kattekylling af nejebåd. Ja, det er Åh! Åh! Kom nu. Ja! 2 slag.